Hej, jeg hedder Simon Bonde, og jeg bor i Randomhus 204. Jeg hedder Laura Marie Risa, og jeg kommer fra en forstad til Randers. Hvad synes du har været det sjoveste her på den her tur? Jeg synes helt klart fællesskabet omkring det med, at man er både, man oplever en hel masse ting sammen, man er også lidt turist, man går ind i byerne. Bare sådan fællesskabet og de gode mennesker, man går sammen med. Også det med, at man holder sig væk fra telefonerne, og man bare tænker, lever i nuet. Og bare slapper af. Altså, det er bare det fedeste ved at være på ferie. Og jeg synes, det kulminerer bare, når man også er på en båd. Man kommer bare meget tættere sammen, når man er på en båd. Man bliver rigtig rusket sammen, ligesom sejlet bliver. Det allerfedeste, det har nok været, da vi var ude og sejle, der var masser af vind. Og den måde, båden krængede på, det har været super sjovt at prøve, og også rigtig udfordrende igen. Du sagde, at du aldrig sejlet før. Har det været svært at lære alle de nye ting, eller har det bare gået super nemt for dig med gode lærer, eller hvad synes du? Altså, jeg synes, det er gået nemt. De to måneder, vi har haft her, det har været perfekt med at lære at sejle, fordi at vi kunne det basic, da vi så kom her ombord på bådene, og så er det så bare blevet endnu bedre. Og specielt på min båd, der var Alex rigtig god til at lære os, fordi han har været tidligere sejler. Du sagde, at du godt kunne tænke dig at sejle mere fremover. Hvor ser du dig selv om 5 år sejladsmæssigt? Sejladsmæssigt? Altså, jeg overvejer virkelig også på det kraftigste at købe min egen båd. Men der skal jeg nok lige gå lidt tid efter skolen, fordi jeg er sådan lidt broke lige nu. Vil du anbefale sejlads til andre elever i 3. periode? Det vil jeg helt sikkert. Jeg synes, det er super fedt, og man skal bare prøve det. Det er virkelig en oplevelse, og man skal ikke kunne glippe af den. Næste års elever, de kommer til os, de skal bare vælge sejlads, fordi at det er så fedt at sejle, og man bliver virkelig også rusket sammen på de der små både. Også de ture til Livø og sådan noget, det er så fedt. Altså, det er virkelig oplevelsen. Det kan godt være, at du bliver lidt våd en gang imellem, men det er så fedt at komme ud og sejle. Altså, vi har det så hyggeligt.